man. Så jeg ikke er sådan her, fordi så kommer jeg på indersiden, hvis jeg er forkert. Så jeg har min arm her, og min skulder tight. Så tager jeg fat i hans bukser, og trykker hans fod ned sådan her, så jeg kommer hertil. Herfra, så slider jeg mit knæ ud af, samtidig med at åbne ham op med min skulder sådan her. Og ud på min albu ind, og passerer. Kontrollerer hans hop, det her på min røg. Herfra kan jeg gå tilbage til track control. Sådan her, så er jeg her. Tæt ned med skulderen. Lad være med at læne af hende, så jeg mister balancen. Jeg sidder ned sådan her. Så fat, rykker mit knæ ind sådan her. Men så har han ikke sin hook ind under min fod længere her. Så nu har han faktisk ikke nogen kontrol. Så fat i den ærme, slider min røv ud. Åbner min arm op. Åbner hans hofte op, så han ikke kan komme ind under her. Og andre hooker. Okay, let's go. Okay, her var han. Det der hive på mig her. Det første, jeg er ikke interesseret i, at han har sin fod her på indersiden af min hofte, fordi hvis han skubber min ben, så skal han dreje min krop. Så jeg kontrollerer hans fod her. Så tager jeg min anden hånd og sætter den ved siden af hans hoved, sådan her. Samtidig med, at jeg sparker bagover den her. Herfra, vi har slidt på hans fod og kontrollerer den anden fod. Og trækker mit knæ op sådan her. Og så lægger jeg mig ind over ham her. I behøver ikke at holde fast i hans hoved. Det er for, at Josh ikke kan komme lidt fra mig. Strække sin krop ud, hvis jeg sætter min hånd her. Herfra slider jeg min fod ud. Og så får jeg se. Så er den her hiver. Jeg kan godt holde fast i min fod her. Jeg kan sørge for, at jeg ikke kan skubbe til min krop her. Så sætter jeg min hånd, og så sparker jeg mit ben bagud den her. Bum. Herfra, så jeg har balance her. Der er ikke noget tidspunkt, jeg sætter mig ned. Jeg holder hele tiden min hofte oppe. Så jeg gør den anden fod ned og drejer her. Sådan her. Så han ikke har nogen kontrol. Vi vil godt kontrollere hans fod her. Indtil jeg kan få min egen fod ud. Og placere. Og kontrol. Okay.